fucking noget her. Hvad er jord her? Det går langsomt. Jeg har ikke spist det. Du er ikke sjov. Jeg er ikke på fucking Jeg skulle ikke gøre. Og mig på en frikadellekar. Nej. Hvorfor? Mine to. Nej, det får du spise som Jeg er til YouTube. Gulerod, kan jeg skrælle den? Gør det. Sig hej til YouTube, Karl. Okay, hvis det gør. Nej. Hvor er den der skræller her? Ej, jeg er en majs nede i maden. Spytter du det ud? Karl, du er sød. Stop, ja! Nu bliver min næse kat. Hvor sur maden det bliver, Karl. Det er jo kun jule ikke engang om året. Men det er jo kun. Det er jo kun 14 gange en gang. Nu gør med en kniv. Ja, så vend den op, og jeg synes, han hakker lige ned i det. Kom nu, hvad helvede. Hvad laver I? Vi spiser. Eller kigger på Karl og spiser. Var det sjovt. Det går hurtigt, det her. Jeg har noget i hånden. Der er noget på din tallerken. Hallo Karl, kan du huske det? Det går hurtigt. Jeg vil lige se, det går hurtigt, Karl. Det går hurtigt. Har jeg en spise? Jeg en spise? Nej. Hvad er det her? Tak. Det er ulækkert, det der. Jamen, det er knækket med gammel. Du har selv knækket den, du har siddet og hakket i den. Den fungerer da fint nok. Hallo, gå lige væk med den bold der. Jeg sidder og spiser med Anders. Som har været i hjernen. Åbn munden.